Det her, det er Carla. Og Carla er 11 uger gammel. Hun har været forbi til et tjek hos mig. Og der var ikke noget at finde på hende. Men cirka lidt over halvdelen af de her søde hundevalpe, der er kommet til deres nye ejer. Skal du ned? Eller skal du have en god bid? Lidt over halvdelen af dem finder man faktisk spændinger på, når man laver et fysiologisk tjek. Og det kan godt overraske mange, fordi de jo er altså nogle søde, bløde, helt fine nye hundevalpe. Men tænker man lidt over det, så giver det meget god mening. De ligger i deres mors mave i 60 dage, og efterhånden som de vokser, så bliver der mindre og mindre plads, og der ligger de altså og mage sammen og ligger nogle gange skævt. Turen gennem fødselskanalen, den kan altså også godt være lidt hård for dem. Så det er altså derfor, at man finder nogle ting hos dem ved det her fysiologiske tjek. Hende her var der ikke noget at finde på, så der går nok først et helt år, før jeg ser dig igen. Ja. Havde der været noget at finde på hende, så havde jeg bedt ejer om at komme tilbage her 10-14 dage efter. Og bare lige for at sikre mig, at der stadigvæk ikke var noget at finde, eller jeg havde løsnet det, der skulle løsnes. Så det er nok, der går længe, før jeg ser dig igen. Ja, det er altså lidt trist. Sød det er du. Ja, meget sød. Tak.